Velkommen til åbent samråd i Social- og Ældreudvalget. Social- og Ældreministeren skal i dag besvare samrådsspørgsmål A-G om familieretshuset og skilsmissesystemet. Samrådsspørgsmål er stillet efter ønske fra Marie Bjerre fra Venstre, Marlene Ambo Rasmussen fra Venstre og Mette Thiesen fra Nye Borgerlige. Der er afsat en time til samrådet. Og inden vi går i gang, så kan jeg også oplyse, at vi har flere med. Vi har på Teams. Vi har Anne Mathisen med fra Venstre, Ina Strøger Schmidt fra Socialistisk Folkeparti og Fatma Øktem fra Venstre. Og velkommen til ministeren. Ja, og jeg vil også starte med så at give ord til ministeren. Nej, det vil jeg egentlig ikke. Du må vente. Jeg vil starte med at give ord til samrådsspørgerne. Marie Bjerre fra Venstre vil motivere samrådsspørgsmålet. Værsgo, Marie. Tak for det. Også tak til ministeren for at komme i dag og besvare vores samrådsspørgsmål. Vi har indkaldt til det her samråd, fordi vi bliver ved med gang på gang at høre om sager, samværssager, hvor samværsforældre, særligt mænd, de føler sig forskelsbehandlet i det familieretlige system, hvor det er helt urimeligt svært at få kontakt til sit barn, og mange fædre afskæres helt fra kontakten til sit barn, fordi der er konflikt. Vi er helt med på, at i sådan et skilsmissesystem her, der vil der ofte være tabende og vindende parter, når der er konflikt. En får ret, og en anden gør ikke. Og derfor tror vi også, at man nok bliver nødt til at leve med et vist omfang af utilfredshed i det familieretssystem. Alle kan ikke blive glade. Men hvis bare 10% er rigtige af alle de sager, vi hører om, så har vi altså et alvorligt problem i det familieretlige system. På vores samråd med ministeren i juni måned, der lød svaret, at udfordringerne med familieretshuset, det skyldes massiv underfinansiering af den familieretsform, vi var mange, der var med til at lave, og deraf meget lange ventetider. Det tror vi sådan set også, at det er noget af svaret, men det er langt fra, at det kan være hele svaret. Spørgsmålet er, om der også er noget galt med praksis for behandling af samværssagerne, om der er en urimelig forskelsbehandling af bopæls- og samværsforældre, om der simpelthen er noget i praktikken og reglerne, der gør, at samværschikane i dag lønner sig. Det undrer os i hvert fald rigtig meget, at vi ser så mange beretninger om, at en forælder helt kan miste samværet med sit barn, når vedkommende er udsat for samværschikane, selvom forælderen er fuldt ud egnet, og selvom forælderen ikke har del i konflikten. Vi mener ikke, at vi kan acceptere, at vi har et familieretligt system, hvor reglerne giver plads til samværschikane. Opskriften, den lyder meget enkel. Chikanere, forhindre samværet, skab konflikt. Det resulterer så i, at samværsforælderen, når sagen den endelig kommer for i det familieretssystem, helt mister kontakten til sit barn, fordi forældrene kun har haft sporadisk kontakt til barnet, mens samværschikanen har stået for. De problemer vil vi gerne til bunds i. Sidste gang der havde vi rigtig mange spørgsmål, og vi nåede desværre ikke at få stillet alle spørgsmålene, og derfor har vi igen indkaldt til det her samråd. Og jeg vil slutte af med at læse samrådsspørgsmålet op. Mener ministeren, at problemerne i familieretshuset alene handler om underfinansiering og lange ventetider? Eller ser ministeren, at skilsmissesystemet i praksis forskelsbehandler bopæl- og samværsforældre, så det kan blive urimeligt svært for samværsforældre at opretholde samvær med sit barn? Og ser ministeren retssikkerhedsmæssige betænkeligheder ved, at samværsforældre, der er offer for forældrefremmedgørelse og samværschikane efter nu gældende praksis, kan miste samværet med sit barn, selvom forældrene er fuldt ud egnet, fordi der efter lovgivningen ikke tages hensyn til, hvem der skaber konflikten. Tak for ordet. Jamen, tusind tak til Marie Bjerre og samrådsspørgerne. Og så giver jeg ord til ministeren nu. Værsgo. Den her gang er det for alvor. Ja. Yes, det er godt. Tak for det, formand. Og tak for samrådsspørgsmålet. Inden jeg går i gang med besvarelsen, vil jeg minde om, at jeg før ferien, da der var jo for ret kort tid siden et samråd om samme emne, opfordrede udvalget til at tage på besøg i Familieretshuset for at se reformarbejde i virkeligheden og stille spørgsmål til medarbejderne der. Jeg synes, sådan et besøg vil give rigtig god mening, så jeg har faktisk taget sagen i egen hånd og allerede sendt en invitation til udvalget om at tage med på tur til Familieretshusets afdeling i Odense til september. Jeg håber meget, at I vil tag med. Vi omlagde jo sammen, som spørgeren også var inde på, skilsmissesystemet, så fokus kom på barnets bedste,
på at skærme barnet bedst muligt gennem forældrenes skilsmisse, og på at give forældrene de bedste værktøjer til et godt samarbejde omkring barnet efter skilsmissen. Hvis Venstre og Nye Borgerlige ikke er enige i de ambitioner, mener vi bør ændre systemet, så det ikke er hensynet til barnet, der vejer tungest, at det er jo nye toner. Det kan være, at vi bliver klogere på det her under samrådet i dag. Nu vil jeg i hvert fald gå i gang med at besvare spørgsmålets forskellige dele. I første del af samrådsspørgsmålet, der bliver jeg spurgt, om jeg mener, at problemerne i Familieretshuset alene handler om underfinansiering og lange ventetider, eller om jeg også ser problemer i måden reglerne forvaltes på. Spørgsmålets præmis er altså, at der er store problemer med det nye skilsmissesystem, som rækker ud over underfinansiering og derfølgende ventetider, og at vi som politikere er nødt til at gribe ind. Det er ikke en præmis, jeg deler. Ved sidste samråd, som jo var for ganske nylig, sagde spørgerne blandt andet, at undersøgelser viser, at familieretssystemet skaber konflikter, at ombudsmanden har udtalt sig kritisk om systemet, at vi skal reagere på at få løst de meget konfliktfyldte sager, blandt andet ved at italesætte over for forældrene, at de har et ansvar over for barnet, og at der skal rettes op på det, der ikke virker, f.eks. i forhold til chikanepakken. Og spørgerne har jo gentaget noget af det samme her i dag. Jeg ved ikke, hvad det er, spørgerne mener, understøtter de udsagn, det kan være, det kan komme frem i dag, men det jeg ved er, at ombudsmanden med den seneste udtalelse forholdt sig til ventetider, ikke til Familieretshusets praksis i konfliktfyldte samværssager. At den temperaturmåling af retssikkerheden, som Advokatsamfundet har gennemført, og som spørgerne sidst henviste til i diskussionen, når de siger, at retssikkerheden krænkes i Familieretshuset, bygger på ret få besvarelser. Kun 267 ud af 6.000 advokater har svaret på undersøgelsen, og her oplyser de 45 af dem, at de beskæftiger sig med familieret. I øvrigt så er utilfredsheden med retssikkerheden i forhold til det familieretlige område lavere end utilfredsheden generelt. Jeg ved også, at reformen ikke er evalueret endnu, og er dermed, som sagt, nysgerrig efter, hvad det er for et grundlag, spørgerne drager deres konklusioner på. Og så ved jeg, at det ikke ligger som et skydsparameter for reformen, at det nye skilsmissesystem skulle kunne sætte en endegyldig stopper for alle meget konfliktfyldte skilsmisser. Det ville jo være fuldstændig fantastisk, hvis vi kunne lovgive os til et fuldt stop for svært konfliktramte skilsmisser, der jo giver sorg og ar både for børn og voksne og ofte også familie og venner omkring skilsmissen, og som kan trække nogle meget lange skygger ind i det videre liv. Givet vi herinde på Christiansborg kunne lovgive, så de sværeste skilsmisser ville blive fortid. Men som jeg også brugte lidt tid på at illustrere på sidste samråd, så er der nok desværre tale om en nogenlunde konstant størrelse. Som også VIVA er kommet frem til den undersøgelse, jeg henviste til sidst og efterfølgende har sendt til jer her i udvalget. Der har over årene, uafhængigt af skilsmissesystemer, været en nogenlunde konstant mængde af de allersværeste skilsmisser. Og selvom jeg håber, at det mere konfliktmalende sigte i det nye skilsmissesystem på sigt kan få betydning også i de allersværeste sager, så er det ikke det nye skilsmissesystem, der har medført, at der er de her meget ulykkelige og svære skilsmisser. Og tegne det billede, at det er både urimeligt, og det er også useriøst. Det er i de sager ikke systemet, som skaber konflikterne. Konflikterne starter hos forældrene, og det er forældrene, der holder dem i live. Og så til en anden pointe fra spørgerne på sidste samråd, at det ville være en god idé, hvis vi i tale satte over for forældrene, at de har et ansvar for barnet. Jeg ved ikke, hvad spørgerne forestiller sig, der sker i Familieretshuset, men jeg vil gerne bekræfte, at det er forældrenes ansvar og opgave at få deres barn eller børn så skånsomt igennem et brud som muligt. Det ansvar er der ikke noget i det nye skilsmissesystem, der anfægter. Derfor har vi netop lavet et system, der skal hjælpe forældrene, så konflikter ikke eskalerer, og de får redskaber til at kunne håndtere konflikter. Og et system, der har fokus på at støtte og skærme barnet, særligt i de mest voldsomme sager. Jeg ved godt, at ventetiderne har påvirket familierne, men jeg er ikke enig i, at der er belæg for at påstå, at der er grundlæggende problemer med tilgangen i det nye skilsmissesystem. I anden del af spørgsmålet bliver jeg spurgt, om jeg ser, at skilsmissesystemet i praksis forskelsbehandler bopæls- og samværsforældre. Spørgerne pegede ved sidste samråd på, at afbrydelser af samvær sker tit, at det er faren, det går ud over, og at det er skadeligt for et barn ikke at se den ene forælder. Jeg tror sådan helt grundlæggende, at vi på baggrund af mediesager, henvendelser fra kun den ene forælder, fra kun den ene side i en konflikt, skal være meget forsigtige med at konstatere så håndfast, som spørgeren gjorde sidst,
og jo også til dels her i indledningen. For det er et faktum, at i langt de fleste sager, som myndighederne behandler, så følges lovens helt grundlæggende udgangspunkt om, at barnets forbindelse til begge forældre skal bevares. Der findes ikke statistik over domstolenes afgørelse om ophævelse af samvær, derfor er det ikke muligt at få et samlet overblik over alle sager om ophævelse af samvær, men Familieretshuset har til brug for samrådet opgjort antallet af paragraf 6 sager i første halvår her i år, hvor der er truffet afgørelse i Familieretshuset på baggrund af en ansøgning fra den ene forælder om, at der ikke skal være samvær. Paragraf 6 sager er som bekendt de sager, hvor der ikke er risikofaktorer såsom vold og misbrug. Og Familieretshuset har oplyst, at modstand mod samvær i disse sager ofte er begrundet i et meget højt konfliktniveau og i, at parterne har en meget forskellig opfattelse af, hvad der er bedst for barnet. I det udsnit af Familieretshusets samlede sagsportefølje, som de 105 afgørelser fra første halvår 2021 udgør, har Familieretshuset kun i 3 af sagerne truffet afgørelse om ikke at fastsætte samvær eller om at ophæve et allerede fastsat samvær. Bare lige for at få det faktuelle på bordet. Kun i 3 ud af 105 sager er der truffet afgørelse om ikke at fastsætte samvær eller om at ophæve et samvær. Hertil kommer de rigtig mange forældre, som det lykkes systemet at forlige ved de vigtige tilbud om konflikthåndtering. Så at påstå, at Familieretshuset tit nægter et barn samvær med en forælder, er efter min mening ikke retvisende. Det er samtidig vigtigt at holde fast i, at forældreansvarsloven ikke er en ligestillingslov, hvor forældrene skal tildeles lige meget i forhold til barnet ud fra et kønsperspektiv. Loven skal først og fremmest tage hensyn til barnet. Det hensyn, altså til barnet, skal altid være vigtigere end hensynet til forældrene. Det var noget af det helt grundlæggende, og sådan vi alle ville have det, da vi blev enige om reformen tilbage under den borgerlige regering. Og så er lovens klare udgangspunkt jo i øvrigt, og det er også vigtigt at slå fast, at barnet har ret til begge forældre. Derfor skal vi også huske på, at når samvær afslås eller ophæves, og når en ansøgning afvises, så er det ikke noget, der tages let på. For udgangspunktet er, at barnet har ret til begge forældre. Derfor sker det også kun efter grundig sagsbehandling, og det sker, når det sker, for at skærme barnet i de sager, hvor forældrene ikke kan finde ud af at skærme barnet i en svær skilsmisse. Spørgerne henviste ved sidste samråd til nogle konkrete sager, og jeg forstår det sådan, at spørgerne kun har hørt sagen fra den ene side. Det er jo bare sådan helt generelt ikke en god måde at sætte sig ind i en konflikt på, kun at høre sagen fra en side. I husker måske Anna, som jeg nævnte ved sidste samråd. Det var Anna, der som 5-årig havde statsforvaltningen som en del af sit aktive ordforråd, og hvis forældre var igennem 13 retssager i forbindelse med deres skilsmisse og løbende uenigheder omkring deres fælles barn. Anna fortalte, da hun var 16 år, børns vilkår, hvordan det havde været at stå som et lille barn midt i forældrenes voldsomme konflikt. Jeg sendte interviewet med Anna til udvalget, så I har haft lejlighed, det ved jeg ikke, men I har i hvert fald lejlighed til at læse det, og ikke bare skal nøjes med mine henvisninger. Det er, vil jeg gerne sige, barsk læsning om en ung kvinde, som kommer ind i voksenlivet og har svært ved at mærke sig selv, fordi hun har vokset op med igennem hele sin barndom og skulle balancere sine ord og sine handlinger midt i forældrenes endeløse konflikt. Det er ikke sådan, en barndom skal være. Det er barsk læsning. Så når jeg bliver spurgt, om ikke det er bedst for barnet at have kontakt med begge sine forældre, så er mit svar jo. Det er bedst for langt de fleste børn at se begge forældre, og det er jo som nævnt også lovens udgangspunkt. Og det, der i virkeligheden i langt, langt, langt de fleste tilfælde sker. Men i nogle tilfælde, der må kontakten afbrydes for at skærme et meget klemt og meget skadet barn. Det hensyn, altså til barnet, det hensyn har vi, ja i hvert fald indtil nu, været enige om, at det var det rigtige at tage i de ulykkelige sager, hvor andet ikke lader sig gøre. Endelig så er jeg bedt om at forholde mig til, om lovgivningen, om ikke lovgivningen skal tage hensyn til, hvem af forældrene, der er skyld i konflikten, når der skal tage stilling til, om et samvær skal afslås eller ophæves. Det kunne jo lyde meget enkelt, men det er det desværre ikke. For det er ikke altid lige til at afdække, hvem der bærer ansvaret for konflikten. Og hvis det var muligt helt entydigt at afklare, hvem der er den skyldige i de konfliktfyldte sager, kunne man så forestille sig, at det af lovgivningen skulle fremgå, at hvis det lykkes at pege den skyldige ud, så skal der ikke tages hensyn til, hvad der er det bedste for barnet. Ja, det tror jeg ikke, der er nogen, der vil foreslå, at det skulle stå i vores lovgivning og være det, der var gældende. Hvis skyld skal tillægges betydning i samværssager, ja, så vil man uundgåeligt komme til at tilsidesætte barnets bedste i nogle tilfælde. Her mener jeg,
at vores ansvar for barnet må og skal komme først. Den forælder, der mener sig chikaneret, og jeg kan høre, de skriver til jer, de skriver også til os, kan rejse en forældremyndighedssag. Og lovgivningen er allerede skruet sådan sammen, at samarbejdschikane kan få betydning i forhold til, hvem der skal have forældremyndigheden over barnet. Det kan man også se i de domme, jeg har sendt udvalget uddrag af. Domstolene har her draget konsekvensen af en forældres chikane og tillagt forældremyndigheden til den anden forælder, fordi denne forælder vurderes at være bedre egnet til at samarbejde og på sigt sørge for, at barnet har kontakt til begge forældre. Lad mig slutte af med at sige, at ja, den her reform er kommet skidt fra start. Familierne mødes af uacceptabelt lange ventetider. Ventetider, der øger konflikterne i nogle familier, og som vi som bredt flertal er gået til kamp imod med en særlig opbakning fra finanslovspartierne, som i to finanslove har afsat 941 millioner kroner til at få ventetiderne bragt ned. Ingen kan være tilfredse med de ventetider. Det har jeg sagt fra starten. Det har jeg også vurderet, at vi har været helt enige om. Og vi er i fuld gang med at rette op sammen. Samtidig så er der tildelt midler til børns vilkår og møderhjælpen, så nogle af de forældre, der har en sag i familieretshuset, kan få rådgivning, mens de venter. Det er også aftalt, at vi løbende kan drøfte mulige tilpasninger, men at skyde på reformen, fordi systemet søger at beskytte barnet mod voldsomme forældrekonflikter, det synes jeg ikke er på sin plads. Et helt centralt element i reformen er jo netop at beskytte barnet og sikre dets trivsel. Det var alle parter også enige om. Det fokus håber jeg og tror jeg kommer til at gøre en forskel, så børn som Anna mødes af professionelle voksne, der har faglig viden om, hvor hårdt og opslidende det er for et barn at være fanget i forældreskabte konflikter, og som har værktøjerne til at hjælpe barnet og også give forældrene redskaber, der kan mindske deres konflikter, hvis de vel og mærke selv ønsker at nedbringe konflikterne omkring deres barn eller børn, så vi skåner og skærmer børn bedst muligt, når deres forældre skilles. Reformens fokus på barnet, det mener jeg er rigtigt. Jeg mener, det er vigtigt. Og derfor vil det også være virkelig synd, hvis ikke vi giver reformen mulighed for at virke. Og med det, formand, så siger jeg tak for ordet for nu. Må ikke jeg får det igen en gang eller to. Jo, det tænker jeg, at ministeren gør. Men tak for besvarelsen, og jeg vil nu give ordet til samrådsspørgerne for opfølgende spørgsmål. Og jeg giver ordet først til Marlene Ambo Rasmussen fra Venstre. Værsgo. Tak for det, formand, og tak til ministeren for besvarelsen. Jeg tager også gerne med til Odense og besøger familieretshuset. Jeg har faktisk også besøgt familieretshuset i Åbenrå. Det var også en udsøgt fornøjelse. Jeg var så også med til en samtale, hvor jeg også bare sige, at der blev jeg ikke mindre bekymret. Den samtale, der var blandt de forældre, satte egentlig lidt tryk på min dagsorden, også i forhold til at indkalde til de her samråd. Fordi der er altså ikke nogen tvivl om, at samværsforældre, deres retssikkerhed bliver udfordret som system der nu. Og det var også den fornemmelse, jeg sad tilbage med. Nu var det så en far, der følte sig meget tilsidesat i systemet. Og nu nævner ministeren også Anna-sagen, som vi også var inde over sidste gang. Og jeg synes jo netop, at Anna-sagen er med risiko til at gentage sig selv, bare på den anden vej rundt, altså på den anden linje rundt, i forhold til, at et børneliv bliver jo ikke bedre af, at man mister kontakten til en forældre. Jeg har også læst Anna-sagen, og det var fint, ministeren sætter det med i besvarelsen op til samrådet i dag. Men Anna-sagen er jo på den ene side tragisk, fordi at det er to forældre, der bekæmper hinanden og får lov til at bekæmpe hinanden i evigtid i et system. Løsningen er bare ikke at sige, at så mister man samværet med den ene forældre. Det er det ikke. I forhold til den undersøgelse fra VIVE sidste år, siger 63% af forældrene, de angiver altså, at efter reformen har forløbet været for langt i det her regi. Og før reformen var det tal på 50%, så vi har jo ikke løst den del. Og hvad mener ministeren om VIVEs forklaring om, at stigningen i andelen af børn, der ikke har samvær med samværsforældrene, delvis skyldes, at samværet sættes på pause, mens sagen behandles, og de lange ventetider samt eventuelt konfliktoptrapning har medført mindre samvær? Altså, så er det jo netop forældre og systemet, der sammen dyrker en konfliktoptrapning. Og et andet sidste spørgsmål, som jeg spurgte om sidste gang, og nemlig ikke noget fik svar på, fordi det var til sidst i samrådet, det var netop den her kritik, ombudsmanden har været ude med, Folketingets ombudsmand, i forhold til frister. Og det rejser jo også nogle spørgsmål omkring sagsbehandlingstiden, og hvordan det hænger sammen med mit foregående spørgsmål.
De her frister, hvad ser ministeren ind i forhold til den diskussion, vi havde sidste gang? Burde der ikke være en maks frist på, hvor længe en sag ligger i familieretshusregi, inden det overgår til familieretten? Det var lige de to indledende spørgsmål, jeg havde. Tak for det, og jeg håber, at ministeren noterer sig, fordi vi tager lige en række her. Nu giver jeg ord til Mette Thiesen fra Nye Borgerlige. Værsgo. Tusind tak. Og for også at følge op på det her med hvad hedder det, sagsbehandlingstiderne, som Aline også nævnte. Ministeren nævner, og det er jo øvrigt bare for at sige, det bakker jeg fuldt op om. Man kunne måske også overveje, at hvis man ikke overholdt sagsbehandlingstiderne, at der så var en eller anden form for konsekvens. Fordi der er altså rigtig mange, der bliver tabt i systemet, fordi de venter og venter og venter, og derved også mister kontakten til deres barn, fordi de venter så længe. Men ministeren nævner det her med hensyn til barnet. Men hensynet til barnet kan aldrig nogensinde være, at barnet, fordi den ene forælder skaber en konflikt, mister retten til at se den anden. Det kan aldrig nogensinde være i barnets interesse. Og det, som vi hører, og som Marie Bjerre også startede med at sige, det er jo netop, at alle de henvendelser, vi får, der må simpelthen ligge noget i systemet, der gør, at alle de her mennesker, som vi taler med, og det er jo sådan set uanset, om det er kvinder eller mænd, men der er altså rigtig, rigtig, rigtig mange danskere derude, som oplever, at fordi der er en konflikt, som i hvert fald næsten samtlige af de personer, jeg har talt med, skyldes den ene part, som nægter at udlevere, simpelthen obstruerer, samværschikane osv., så fordi der er et højt konfliktniveau, så vurderer man, at så mister den anden part, samværsforældrene, mister så retten til at se barnet, fordi bopælsforældrene simpelthen laver chikane. Og sådan kan det jo simpelthen ikke være i et retssamfund, at man i den grad kan chikanere sig til at få nogle rettigheder. At man simpelthen kan miste sit barn, fordi den anden part laver chikane. Så det har jeg simpelthen brug for, at ministeren forholder sig til, at det er i hvert fald den virkelighed, der bliver oplevet derude. Og det er jo sådan set også derfor, vi stillede forslag om, at skyldspørgsmålet selvfølgelig altid skal vægte. Sådan gør det jo alle sager, og at man selvfølgelig ikke kan miste sit barn, med mindre at den forældre vurderes til at være særligt uegnet. Og det synes jeg jo også, nogle af de sager, som ministeren har sendt med, det er jo netop nogle sager, som er så grælde. Men mange af de sager, vi taler om, der er det altså helt ganske almindelige far og mor, som har en konflikt, og hvor den ene så obstruerer, og hvor den anden så mister sit barn. Og det er der ikke nogen, der kan være tjent med. Så det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Det var nogle af de samme spørgsmål, jeg stillede sidste gang, og jeg kommer helt sikkert også til at stille flere her i løbet af samrådet, men det er i hvert fald nogle ting, som jeg har brug for, at ministeren forholder sig til, fordi jeg tror simpelthen ikke på, at det bare udelukkende skyldes, at der har været manglet penge i det familieretssystem. Der er simpelthen for mange ting, som skriger til himlen om, at det her system, det skal simpelthen laves om. Tak til Mette Thiesen. Så giver jeg ord til Marie Bjerre. Værsgo. Ja, tak for det. Ministeren svarer jo egentlig ret klart på samrådsspørgsmålet her. Ministeren svarer, at systemet sådan set fungerer fint, udover at der er lange ventetider på grund af underfinansiering. Der er ikke behov for ændringer, skal man altså forstå, for systemet fungerer godt nok. Og ministeren angriber så, at vi alene har beretninger, ensidige beretninger til grund for at indkalde til det her samråd, og at der jo altid vil være en konflikt og nogen, der er utilfredse i et system, hvor man er uenige. Jeg vil bare sige, at jeg håber ikke, at ministeren ikke har opdaget, at det ikke kun er fædre, der brokker sig over det her familieretlige system. Mødrehjælpen har også været fremme og sagt, at der er et problem. Og her vil jeg gerne citere Nana Bøjsen, der er telefonrådgiver i Mødrehjælpens telefonrådgivning. Hun siger til Kristeligt Dagblad: en lang sagsbehandlingstid giver grobund for, at man kan spekulere i, at chikane betaler sig, fordi man så i retten lægger vægt på, hvor barnet sidst har haft bopæl. Familieretsadvokater, ja, de siger også, at det ikke kun er ventetider, der er det eneste problem. De siger, at det netop ikke kun er sagsbehandlingstiderne, der giver problemer, og det at forløse sagsbehandlingsproblemerne, det ikke løser de retssikkerhedsmæssige problemer. Ja, og så, for også bare at toppe det, ja, så er der jo sådan set også ministerens egen
kollega Pernille Rosenkrantz-Theil, der i Politiken den 25. januar 2015 udtalte, vi skal afskaffe ideen om, at der er A- og B-forældre. Det er fuldstændig urimeligt, at man giver den ene part lov til at træffe alle beslutninger for barnet. Så derfor skal jeg bare høre, mener ministeren virkelig, at der ikke er noget behov for, at Familieretshuset gør mere for at sikre, at samværsforældrene har kontakten til sit barn? Og til gode ser lovgivningen, og mener ministeren, at lovgivningen i dag tilgodeser bopælsforændringen i høj nok grad. Tak for ordet. Tak for det, Maria. Så giver jeg ord til ministeren til besvarelse. Værsgo, minister. Undskyld. Ja. Må jeg lige klarificere det sidste spørgsmål? Det sidste spørgsmål. Mener ministeren, at lovgivningen i høj nok grad tilgodeser samværsforældrene? Tak. Godt, vi fik det på plads. Værsgo, minister. Ja, tak for det. Det andet ville også have gjort mig forvirret på et endnu højere plan om, hvad det er, Venstre egentlig vil i forhold til vores skilsmissesystem. Jeg er ikke helt skarp på det i forvejen, men det ville dog have gjort det endnu mere svært at forstå. Så tak for den opklaring. Jamen, altså, jeg synes jo, der er noget, der går igen. Første spørger henviser til en konkret samtale, og jeg tror faktisk godt, jeg ved, at du har været ude besøg for min retshus, for jeg tror, jeg så det på din Instagram eller din Facebook eller et eller andet. Det vidste jeg godt. Jeg vidste ikke, det var i Åben Rå. Men igen, en samtale, hvor du så sidder med den enkelte part, som var klemt og ked. Og jeg kan bekræfte, at det både er i de her svære konfliktsager, både er fædre og mødre, mænd og kvinder, der henvender sig, også når jeg er ministeret for henvendelser. Og jeg kan så også bare sige, at i den samme sag, at det må I jo også have oplevet, jeg går ud fra, at I ikke kun hører fra den ene side. I den samme sag kan man jo stå med en mor, der mener, at det eksisterende samvær er for meget, at det er uansvarligt, hun skal aflevere sit barn, at systemet øver vold mod barnet, og en far, der mener, at det samvær er for lidt, og at hans ekskone chikanerer. Og det er den samme virkelighed, som de to mennesker beskriver, med så vidt forskellige perspektiver. Og derfor, når Mette Thiesen siger, jamen i alle de, den virkelighed, der bliver oplevet derude, i alle de konflikter, du hører om, der skyldes det altså, at den ene part ikke vil samarbejde, at bopælsforældrene ikke vil samarbejde. Det altså, hvis Mette Thiesen så kunne opspore den bopælsforælder, der passede ind i den konflikt, set fra et andet perspektiv, så ville det jo være en anden historie. Og det er jo også de historier, vi hører, hvor man oplever, at det er som forældre. Og nu er det ikke for at gøre mig til dommer i nogle sager, men bare for at sige, jeg går ud fra, at I også må have oplevet at perspektivet kan være så forskelligt, at for den ene forælder opleves det som grænseoverskridende forkert, et overgreb mod deres barn, at der skal være samvær, mens den anden forælder oplever, at det er et overgreb forkert, at der ikke er mere samvær, eller at der ikke er samvær. Og bare for at sige igen, vi kan jo ikke have den her diskussion ud fra, altså heldigvis langt de fleste skilsmisser, der kommer folk til mindelighed, håndterer det selv. Jeg vil også sige til Marie Bjerre, citatet fra min kollega, der nu er børneundervisningsminister, som tilbage i 2005 var socialminister. Jeg kan ikke huske alle artikler, hun har været med i, og der er slet ikke en eller anden tilfældig artikel fra Politikken i 2015. Men min påstand vil være, at Marie Bjerre tager det her ud af kontekst. Og at det citat handler om skilsmissesystemet i det hele taget, og ønsket om at sørge for, at udgangspunktet er, at man har ret til begge forældre, og forældremyndigheden er delt. Det var i hvert fald den diskussion, man havde dengang, og det er der, jeg ved, hvor vi stod som parti, og hvor Pernille Rosenkrantz-Theil, eller den nuværende, man skal vist kalde hende børneundervisningsministeren, står nu. Så, altså, som jeg også sagde i min indledning, hvis det som spørgernes diskussion og mulige krav om ændringer af vores skilsmissesystem baserer sig på, er løbende henvendelser. Det vil jeg bare så advare mod, fordi for hver af de henvendelser i de meget konfliktende sager, ikke alle de mange skilsmisser, der går godt, men de meget konfliktende sager, er der to sider af den sag. Man kan ikke basere sig på at lytte til den ene side, og derfor jeg tror bare, jeg vil gentage de tal, som jeg har haft med her, som jo er gennemgangen af paragraf 6-sager i første halvår 2021, hvor der er truffet afgørelse i Familieretshuset på baggrund af en ansøgning fra den ene forælder om, at der ikke skal være samvær, som jeg forstår af de sager, ordførende bringer frem, fordi de oplever, at der er og høre, at der skulle være mange at gøre os ud fra, flere nu, end før vi fik det her skilsmissesystem. Også hvis vi trækker
de lange ventetider fra, fordi det tror jeg, vi alle sammen er enige om, at de har ganske meget at skulle sige. Det er jo også her ombudsmandens kritik drejer sig omkring. Men de her paragraf fra 6 sager, hvor familieretshuset har gennemgået den her sagsportefølge for indeværende år, hvor de har truffet 105 afgørelser, der er det som sagt kun i 3 af sagerne, der er truffet afgørelser om ikke at fastsætte samvær eller ophæve et allerede aftalt eller fastsætte samvær. Og bare en stille appel herfra. Det er jo nogle svære diskussioner, det her. Man brugte også lang tid. Nu er der faktisk vist ikke nogen også til stede i lokalet. Måske nogle af dem, der er med. Jo, man brugte lang tid på at forhandle det nye skilsmissesystem, fordi det er komplekst. Det er svært. Det er jo ulykkelige situationer, når voksne mennesker ikke kan forliges i et brud, og der er børn, der kommer i klemme. Og derfor også bare en mindelig appel om, at vi kan basere vores diskussioner på noget faktuelt. En evaluering, når den kommer. De tal, der faktisk er. Og ikke henvende sig fra den ene part. Så siger du, Marlene, at børneliv bliver ikke bedre at miste kontakten til en forælder. Nej, det er jo vores udgangspunkt i lovgivningen, at børnene skal have begge deres forældre i deres liv. Men i de heldigvis meget, meget få tilfælde, hvor der er et barn, der kommer til skade, hvor man gør et barn fortræd, fordi barndommen bliver et liv i et uendeligt konfliktramt miljø med retssager og voldsomme beskyldninger forældrene imellem, så barnet ikke kan få lov til at være barn og være menneske, men hele tiden skal gå på æggeskaller, og altså den der psykologiske mekanisme, man får, som Anna-historien beskriver, den er jo ikke unik, men at man som barn helt kan miste evnen til at mærke sig selv som menneske, det trækker altså nogle spor langt ind i voksenlivet. I de heldigvis meget, meget få, men også meget, meget alvorlige sager, der kan det faktisk være bedre for et barn at blive skærmet og få ro og få lov til at få en barndom fri for de konflikter. Og derfor har man jo også indført de muligheder, vi har i lovgivningen. Ikke fordi de skal bruges i flæng, og det bliver de heller ikke. Men fordi vi i sidste ende, at the end of the day, hvad det nu hedder på dansk, har et ansvar for barnet. Så siger du også, Marlene, at efter reformen har mange forløb været for lange. Altså den undersøgelse, vi vil jo have lavet om forældrenes tilfredshed, viser jo ganske rigtigt, at forældrene på flere punkter er mindre tilfredse end tidligere, men Vive siger også, at man kan ikke sige, at det er på grund af reformen. Det kan den måde, reformen kom fra start med så voldsom en underfinansiering og så voldsomme ventetider. Det betyder, at man ikke kan på den måde fælde dom over reformen. Tværtimod har vi jo så, og det har vi jo også haft fælles møder om, fået lavet en analyse af en række familier, det er 70 familier, som har fået deres uenigheder håndteret i et regi, der svarede til, at der ikke var ventetiden. Og det her ser vi jo gode resultater, og vi ser måske vigtigst af alt, at de tilbud, der er omkring børnene, er vigtige og bliver taget godt imod. Det synes jeg jo, jeg vil heller ikke konkludere, før vi har en evaluering, men jeg synes, det tyder på, at vores ambition om at skærme børnene bedre, at de takter slår igennem i systemet. Og ja, selvfølgelig har de lange ventetider øget konfliktniveauet. Jeg tror som ikke, jeg kan finde et menneske på denne klode, der ikke vil mene det. Jeg har i hvert fald aldrig ment andet end det. Så spørger du også, Marlene, om den her kritik fra ombudsmanden omkring ventetiderne. Om det kunne betyde, at vi skulle have en eller anden sådan absolut frist for, hvornår familieretshuset skal sende sag i retten. Og man må sige, det er jo igen komplekst arbejde. Hvor meget tid det tager, hvor mange timer, der skal lægges i det, varierer fra sag til sag. Det kan meget dårligt sættes på formel. Og derfor vil det, at man indfører en absolut frist for at sende sagen i retten, kunne betyde, at sagen ikke bliver, at der er nogen sager, der ikke bliver udredt tilstrækkeligt. Og derfor vil familierne jo så risikere, at sagen skulle udredes forfra i retten, og det vil også tage tid. Det var noget, kan jeg jo så sige til spørgerne, fordi de ikke var en del af forhandlingerne. Det var noget, som blev drøftet under forhandlingerne om det nye familieretlige system, om man skulle have sådan en absolut frist, og der var altså enighed om, at det ikke var den rigtige løsning. Så er der virkelig nogle gentagelser fra Mette Thiesen, som går igen fra de ting, jeg har svaret på nu. Og derfor videre til, jeg tror faktisk også, jeg kommer til at starte med at svare på Marie Bjerres indlæg. Så bare sige, jeg er helt med på, at der ikke kun er fædre, som
er utilfredse med oplevelser i vores skilsmissesystem, der også er møder. Dem har jeg også mødt, dem får jeg også skriv fra. Og jeg tror, at det vi bliver nødt til, og håber, at I vil være med på, at vi forpligter hinanden til, som de politikere, der sidder og skal håndtere det her skilsmissesystem, at vi kan ikke basere vores vurdering på den ene parts oplevelse alene. Vi bliver nødt til at have tal og fakta. At det kan ikke være antallet af mails. Det bliver nødt til også at være antallet af sager, der lander på en bestemt måde, der afgør vurderingen af, hvor stort et problem er. Det håber jeg, at også ordførende vil lave deres vurderinger ud fra. Og så tænker jeg, at de mere konkrete oplevelser som den, og det er virkelig vigtigt at få sagt også, og en af grundene til, at jeg allerede før sommer opfordrede til et besøg i Familieretshuset, fordi sådan de mere konkrete oplevelser, man har med konkrete sagsbehandlere, konkrete møder, hvor man synes, at jeg ved ikke, Marlene Ambro, om det var tonen, eller hvad det var i det konkrete møde, du sad med, der gjorde, at faren var utilfreds, udover hvis han var uenig i vurderingen og afgørelsen. Men det synes jeg er noget, der er oplagt at drøfte med medarbejderne i Familieretshuset, når vi kommer på besøg. Hvordan håndterer de det? Hvordan skiller man, så at sige, skæg for snot, altså menneskelig sorg og utilfredshed over en afgørelse, man er uenig i, holdt op imod, er der noget, vi kan gøre bedre i de konkrete sagsgange, i de konkrete møder? Det synes jeg, vi skal være meget åbne over for. Det vil være et underligt system også, der ikke var åbent over for at forbedre sig og forbedre sin praksis. Så det håber jeg meget, at I også vil tage nogle af de ting med, når vi til september, forhåbentlig rigtig mange af os, besøger Familieretshuset sammen. Det synes jeg er ganske oplagt, at man gør det. Jamen, vi takker for invitationen. Jeg bliver lige nødt til at følge op, for jeg synes faktisk ikke, at ministeren svarede på Mette Thiesens spørgsmål. Hvordan er det hensyn til børnenes tarv, at man fratager den ene forælder til altså den ene forælder? Det var det ene ting. Og den anden ting, som jeg synes heller ikke, ministeren svarede på, det var i forhold til Marie Bjerre, der spurgte i forhold til udfordringer i familien. Og var det eneste udfordring, der var i Familieretshuset, om ministeren mente det, om det var sagsbehandlingstiden, eller om der også var nogle retssikkerhedsmæssige udfordringer. Jeg tænker, men vi følger selvfølgelig op, men hvis ministeren lige vil følge op på de ting, jeg lige noterede mig ned. Tak. Yes, det var i respekt for ikke at tage for meget tid i min svar, fordi jeg har svaret på, om det aldrig kan være i barnets interesse ikke at se sine ene forældre. Det var faktisk en ganske lang besvarelse, hvor jeg jo blandt andet refererede til den psykologiske mekanisme, hvor et barn ender med, når man vokser op i et evigt konfliktfelt. Forældrene er i konstant konflikt, ikke at kunne føle sig selv som menneske, hvordan man tager de ar med sig ind i voksenlivet. Det var mit svar på det spørgsmål. Og som jeg også har sagt meget klart, så er det klart udgangspunkt i vores lovgivning. Det er jeg enig i, at et barn har bedst ved at have begge sine forældre. Og derfor vil det også være i de meget, meget få, meget, meget svære, meget, meget konfliktramte, langtrakte, hvor parterne ikke vil lade sig forlige sager, hvor det kan være nødvendigt i sidste ende at skærme et barn ved at afbryde samvær med den ene forælder. Så det er bestemt ikke noget, der skal bruges i flæng, bestemt ikke noget, der skal tages let på, og jo bestemt heller ikke det, der er udgangspunktet i vores lovgivning. Der er det klare udgangspunkt, at et barn har bedst af at have begge sine forældre i sit liv. Og jamen, jeg, som jeg appellerer til, altså VIVE har lavet en undersøgelse af tilfredshed med det familieretlige system, og siger jo meget klart, at vi kan simpelthen ikke, hvor vi står på nu, vurdere, hvad der skyldes den dårlige implementering på grund af underfinansiering, og hvad der skyldes træk i reformen. Så det vil jeg synes var underligt, hvis jeg tænker, jamen jeg kan bare sådan fingeren op i luften, trække ting ned og sige, det kan godt være, at eksperterne, der sidder og kigger ind i det her system, de ikke kan vurdere det nu, men det kan jeg da, ud fra enten min egen mavefornemmelse, eller nogle mails, eller hvad det kan være. Jeg tager meget gerne diskussionerne og drøftelserne, og vi har jo sådan set også et helt spor, hvor vi ikke sidder her for rullende kameraer og åbne mikrofoner, hvor vi følger den her reform og den her implementering tæt, og jeg vil altid gerne høre konkrete drøftelser og forslag, og hvis det ikke kommer frem her på samrådet, hvor jeg ellers er lidt nysgerrig efter det, både hvad det er, samrådsspørgerne baserer deres påstanden på, men også hvad det så er for greb, de mener, der skal tages. Hvis det ikke kommer frem i det her rum, så lad os da endelig få dem frem i det arbejdsrum, vi jo faktisk har omkring den her reform, som jo på mange måder nok er et bedre sted at tage nogle af de her diskussioner end her, men lad det nu hvile. Jamen tak til ministeren, og jeg lægger lige formandskasketten og stiller lige spørgsmål, som spørger nu. Og det er i forhold til netop det med tidsfaktoren, som jo netop gør
det, at man afholder et barn for måske at se den ene forælder. Så hvorfor er det, at man ikke sikrer kontaktbevarende samvær? Det kan man jo også gøre på mange måder, afhængig af, kan man sige, sagen. Hvad? Altså, man kan gøre det overvåget samvær. Det er også noget, vi får at vide om i forhold til tidsfaktoren og det med samarbejdschikane, ikke? Og så i forhold til den konfliktoptrappende del, hvor jeg hørte ministeren sige i den her besvarelse, og det er også lidt en opfølging i forhold til det samråd spørgsmål, der kommer fra Mette Thiesen. Hvordan er det hensyn til barnets tarv, at en forælder, der er konfliktoptrappende hele vejen igennem, til sidst ender med, kan man sige, at få det medhold? Altså, det er ikke meget, altså, det er ikke logisk jo. Og der sagde ministeren, jamen det kan godt være, det er det bedste for barnet. Og folk vil jo sidde og tænke, hvordan, hvis den ene forælder kan optræde og komme med falske beskyldninger, eller hvad ved jeg, er det så det bedste for barnet? Altså, så mit spørgsmål er, hvad er konsekvensen ved falske beskyldninger over for en af forældrene? Det er jo den ene. Og så er det i forhold til den anden del, om ministeren tænker, at der simpelthen er brug for, at vi kigger på det igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg har ikke været med til at forhandle det. Ikke fordi jeg skal frelægge mig noget ansvar. Det har jeg ikke. Jeg var ikke socialordfører på daværende tidspunkt. Men jeg vil gerne have, at vi tager en forhandling på det, i hvert fald, og kigger det godt og grundigt igennem, for det fungerer jo i hvert fald ikke, som det er i dag. Fordi udgangspunktet i lovgivningen er, at børnene har ret til begge forældre, men vi ser jo altså desværre rigtig mange sager, at det ikke er sådan, at det er i praksis. Der ser vi jo desværre, at børnene må lide et afsavn, og der ikke er nogen konsekvenser ved at øge, kan man sige, forældrefremmedgørelse eller chikane eller på anden måde, og det bliver man nok nødt til at gå ind og kigge på. Det var nok for mig. Jeg tager kasketten på igen, og så går jeg videre til Mette Thiesen for Nye Borgerlige. Værsgo. Tusind tak. Og i grunden til, at jeg netop påpegede det her særligt uegnet punkt i forbindelse med at afbryde samværet, men så er det jo netop fordi, at det må kun være i de allermest særskilte sager, og det var egentlig også det, som vi har drøftet tidligere, at man skal kunne miste retten til at se sine forældre. Og rigtig mange af de sager, vi oplever, og jeg vil så sige, det er ikke kun parter. Jeg synes, at ministeren i tale satte det på en måde, som om, at vi lige havde fået en opringning, og så sidder vi her, og flere partier indkalder i samråd. Altså, det her, det er jo massivt. Massivt. Og samtidig er det jo også, nu nævnte Marie Bjerre et citat her fra hvad hedder det, Møderhjælpen, men det er jo også advokaterne, der sidder med de her sager, som siger præcis det samme. Det er dybt problematisk. Og det er vi jo nødt til at handle på. Mit argument er jo netop det her, udover som jeg sagde før, at man selvfølgelig skal vurdere skyldspørgsmålet. Det gør man jo sådan set generelt i vores retssystem, og heldigvis for det. Så er man altså også nødt til at kigge på, skal man kunne miste sit barn, hvis man ikke er uegnet som forældre? Og det er jo det, der ligesom står her. Og der er altså bare nødt til at holde fast i, at et barn, der står midt i en konfliktfyldt skilsmisse, har det supersvært. Jeg har mødt masser af de børn i min tid som skolelærer. Men et barn, der mister sin ene forældre, vil have en sorg resten af sit liv. Resten af sit liv. Og jeg kunne bare godt tænke mig, om der ligger nogle tal på, hvad der er værst. Fordi jeg synes, at det er så hjerteskærende at høre om dem, som simpelthen mister deres børn, fordi den ene part igen og igen chikanerer, obstruerer, nægter at udlevere. Og det er jo sådan set også det, der bliver bakket op her af Nanna Bøjsen her fra Møderhjælpens telefon, som siger, at jamen, det virker faktisk som om, at der er nogen, der spekulerer i. At hvis man bare trækker den længe nok, så vinder man simpelthen retten til sit barn. Og det er vi altså nødt til at tage meget, meget alvorligt. Og det viser jo bare med al tydelighed, at det her system, det fungerer ikke. Så jeg er så simpelthen bare nødt til igen at bede ministeren om, at selvfølgelig er der nogle ting i den her lovgivning, og der er også, hvis man taler med flere forskellige advokater, det har jeg også forsøgt at tale med så mange som muligt, så har de også nogle ret konkrete bud på,
både hvordan praksisen er, hvad der skal ændres der. Det er eksempelvis det her med særligt uegnet punktet og det her med skyldspørgsmålet. Men der er jo masser af andre ting også, og det er jo også noget af det, vi drøftede på sidste samråd med hensyn til eksempelvis, at hvorfor er det familieretshuset, der skal oplyse paragraf 7-sagerne? Hvorfor ryger det ikke direkte i domstolene? Så domstolene står for at oplyse sagen og køre sagen særskilt. Så der er, sådan, der er masser af ting her, hvor der bliver peget på, hvordan man kan ændre systemet. Men jeg synes, at vi skylder hinanden, og jeg er jo også spurgt ind til, hvor mange fordelt på køn, hvordan det fordeler sig i forhold til, hvem der mister samvær og hvem der ikke mister samvær, men det kunne ministeren så svare, kan jeg ikke huske den præcise formulering, men at det opgiver man ikke. Så jeg er da fuldstændig enig med ministeren om, at det kunne da være rigtig dejligt at få nogle tal, men det er vi altså nogle stykker, der er spurgt om af flere omgange, og det virker bare som om, at man ikke opgør en hel del af det, som kunne være rigtig rart at vide. Men man skal ikke fortælle mig, at det gavner et barn at miste sine ene forældre. Det tror jeg aldrig nogensinde vil gavne noget barn. Mette, jeg skal have lige her spørgsmålet. Jamen, det var sådan set bare, jeg havde behov for, at ministeren forholdt sig til. Ja, både det her med, at hvorfor at ministeren mener, at man skal kunne miste sit barn, hvis man ikke er særligt uegnet som forældre, og ministeren egentlig også mener, at det er en sorg for et barn og miste den ene forældre, selvom vi godt kan blive enige om, at det også er rigtig hårdt for et barn at stå midt i en konfliktfyldt skilsmisse, og ministeren egentlig ikke har en idé om, at der i hvert fald er nogle steder, hvor man godt kunne gå ind og kigge på, at systemet kunne laves om. Godt. Tak for det. Nu giver jeg ministeren for sådan en besvarelse, og det, vi forventer lige, det bliver kort og godt, altså svar og gode svar, fordi jeg har nemlig to andre på listen også, og vi haster videre så, ikke? Tak. Kvadratisk, praktisk, god. Jeg skal gøre mit bedste, formand. Jamen, formanden siger selv, hvorfor opererer man ikke med kontaktbevarende samvær og overvåget samvær, som jo er to af de ting, man opererer med, som vi også diskuterede på sidste samråd, hvor jeg også husker, at jeg sagde i sidste samråd, at igen, apropos det her med enkelthenvendelser og enkeltsager, og den ene side, vi har haft en stor diskussion, det var nok før nogle af de der ordfører blev ordfører på området, men stadig ud fra en enkeltsag omkring, og hvor man bare, altså, man må sige, hvis man for eksempel skal have kontaktbevarende samvær, så kræver det, at man søger om det. Man får ikke kontaktbevarende samvær, fordi man er ked af det i pressen eller i en mail. Altså, systemet forudsætter jo også, at de mennesker, der er i det, agerer i det. Og man kan heller ikke forlige mennesker, der ikke vil forliges ligegyldigt, hvad vi skriver i paragrafferne. Så jeg tror, min vurdering er, og når jeg kigger på tallene fra systemet, at der er, altså kontaktbevarende samvær var jo noget af det, der var en del af den chikanepakke, som så ikke formanden, men en anden ordfører fra formandens parti, også forhandlede. Og derfor har jeg stadig brug for at høre, hvad er det mere konkret end den lovstramning med de nye værktøjer, blandt andet jo også mødepligt i familieretshuset. Hvad er det derudover, der skal til fra dem, der nu vil ændre i vores skilsmissesystem, hvis det ikke er i sidste ende at skulle, som jeg sagde, skrive ind i loven, at skyld skal være det afgørende, også i de situationer, hvor det så ikke er det bedste for barnet. Og jeg bliver nødt til igen at understrege, langt de fleste skilsmisser er jo uproblematiske. Folk finder ud af det af gode fælles forældre. Nogle kommer ind i vores skilsmissesystem, fordi de har brug for at blive forliget, de har brug for mægling. Vi har nu et skilsmissesystem, hvor vi i fællesskab er blevet enige om, hvor ville det være godt, hvis vi i den kontakt med de forældre kunne give dem nogle redskaber og nogle værktøjer, så når de næste gang står i en konflikt, så skal de ikke tilbage i systemet, men så har de faktisk fået nogle værktøjer til at håndtere det. Samtidig, det var det jo en af prioriteterne med det nye skilsmissesystem, samtidig med det var en prioritet at skærme børnene. Det står jeg stadig utrolig meget på mål for. Jeg står ikke på mål for en kæmpe underfinansiering, ellers havde vi også fundet noget sjovere at bruge de der nogle af 900 millioner kroner på i vores finanslov, end at gøre noget ved de her ventetider. Og det er klart, det har betydet uendelig meget skidt, at man har søsat et skilsmissesystem, som ikke havde de ressourcer, der skulle til. Men grebet kontaktbevarende samvær, grebet overvåget samvær, det er jo noget, der eksisterer i vores lovgivning og som anvendes. Og så vil jeg sige, det her, den her diskussion om det er barnets tarv, at en forælder, der er konfliktoptrappende for forældremyndigheden, at det er der jo. Der er jo to ting at sige til det. Det ene er, i de her meget, meget få sager, som er de allersværeste, mest konfliktramte skilsmissesager, der bliver det jo nødt til at være en individuel vurdering i forhold til det enkelte barn. Det håber jeg også, ordførende mener. At vi ikke politisk skal sidde og politisk beslutte, hvad der er bedst for et barn. Det skal jo være en samlet vurdering af hele barnets livssituation. Og for det andet, og det kan vi jo se med de domme, jeg har sendt over, så kan forældres chikane i dag tillægges betydning i forhold til dommene. Det er i vores lovgivning allerede.
Så jeg kunne godt have brug for igen noget mere konkret fra ordførerne i forhold til, hvad er det så, der mangler i vores lovgivning? Fordi I kan se på de domme, at man meget eksplicit kan lade forældreschikane have en afgørende betydning i forhold til forældremyndighedssager. Og så siger Karina Adelsbøl, det kan jeg også huske, det var der også nogen, der har sagt i pressen i den diskussion, der har været tidligere, at så kan man stå her og miste sit samvær eller sin forældremyndighed på grund af urigtige eller falske påstande. Og jeg vil bare sige, det er jo ikke sådan, at i vores skilsmissesystem, så fungerer vores forvaltningslov ikke. Og det vil sige, at der er jo partshøring. Og det vil også sige, at hvis der er nogle oplysninger fra den anden forælder, som man synes, det er helt hen i skoven, det er løgn, det er bagvaskelse, det har ikke noget på sig, så har man jo mulighed for at gøre gældende, at de oplysninger er forkerte. Det er i øvrigt, når vi snakker om ophævelse af samvær, som træffes af familieretten, jo også sådan, at forældrene taler under strafansvar. Man kan klage over familieretshusets afgørelser, hvis man synes, okay, jeg sagde til dem, at det var forkert, det er min ekskone eller min eksmand, det han sagde. De lyttede ikke til mig. Jeg føler, at det er forkert. Jeg er blevet offer for falske påstande. Så kan man jo klage over afgørelsen til familieretten, og her er det så som sagt jo også under strafansvar. Så det der billede af, det kan jo godt være, at man er uenig i det, der står i sagen om en, men at det skulle være umuligt at komme til ord i forhold til det, sådan er det altså ikke, for forvaltningsloven gælder også i vores skilsmissesystem. Og så vil jeg bare sige, at jeg er helt enig med Mette Thiesen i, at det må kun være i de allermest særskilte sager, at vi overhovedet har den her diskussion. Og hvor ville det være fantastisk, hvis vi ikke havde sager, der var så ulykkelige, og hvor børnene blev så skadede, at man kunne blive nødt til at gribe til den konsekvens og ophæve samvær. Men jeg bliver stadig også nødt til at sige, at det er en bagvendt diskussion, når Mette Thiesen kan sidde og sige, at det her er massivt. Og vi kan se, jamen, de 105 afgørelser for første halvår om at ophæve samvær, der er der tre af sagerne, hvor der er truffet afgørelser om ikke at fastsætte samvær eller ophæve det allerede, eller fastsat samvær. At vi bliver nødt til at have noget at stå på, nogle evalueringer, nogle tal fra det faktiske system, før vi sidder og diskuterer nogle problemer, der angiveligt skulle være massive. Det vil jeg bare igen appellere til. Og ja, jeg tror, svære skilsmisser er en sorg for alle involverede. Jeg tror sådan set ikke kun, det kan være en stor sorg for forældrene og for børnene. De allersværste skilsmisser river jo tit omgangskredse i stykker, familier. Det er så dybt ulykkeligt. Det er så dybt ulykkeligt. Og givet vi kunne lovgive, at det var forbudt, og så kunne alle folk pludselig finde ud af at forlis. Men som jeg også har sagt på sidste samråd, det har også sendt undersøgelser over, der viser. Så når vi kigger, ja undskyld, kort og... Ja. Det er altså urimeligt at gøre, som om det handler om det her skilsmissesystem, at der er de meget konfliktfyldte skilsmisser. Det er useriøst, og det er urimeligt. Og så kan man sige spørgsmål om man skulle have indrettet anderledes i forhold til domstolen. Jamen det er jo sådan, at aftalepartierne, hvor alt ret skal jo være, at Nye Borgerlige ikke var med i de forhandlinger af gode grunde, at det har I ikke været med til at træffe. Men ønsket var jo i højere grad at få et system, som sagt kunne have et malende perspektiv og kunne skærme børnene bedre, som var mindre sådan rent juridisk, så man forhåbentlig også kan se, at der kommer færre sager tilbage, fordi man har fået nogle redskaber. Punktum. Tak. Ja, altså man skal selvfølgelig kunne oplyses om, at der er mulighed for kontaktbevarende samvær. Det er jo i hvert fald noget af det, vi også hører, at det bliver man ikke oplyst om, altså i nogle tilfælde. Men nu vil jeg skynde mig at have videre til samrådsspørgerne Marlene Ambo Rasmussen fra Venstre. Værsgo, du har ordet. Tak for det. Altså også bare lige for at pointere det meget kraftigt, så har vi fået rigtig, rigtig mange henvendelser omkring det her. Jeg tror næsten ikke, der er noget område, hvor jeg har fået flere henvendelser. Og det er altså ikke kun fra mænd, det er også fra kvinder. Det er fra rigtig, rigtig mange mænd. Det er faktisk også fra flere forskellige fagprofessioner. Det er bare lige for at lægge vægt på, at det er ikke sådan noget, vi indkalder til samråd på baggrund af et par enkelte henvendelser fra nogle mænd. Og jeg vil også gerne lige pointere, at jeg kan godt forstå, hvis man sidder som den ene part og har fået det, som man vil have det, at så henvender man sig ikke, bare for lige at vende tilbage på ministerens kommentar omkring det, at man kun hører det fra den ene side af. Men der er børn i det her system, der risikerer at miste et samvær, et liv sammen med en forældre, i hvert fald i et helt børneliv som minimum, så kan man så vende tilbage, når de bliver voksne. Og så er jeg helt med på, hvad ministeren siger, at det er svært og komplekst det her. Det er bare ikke det, der er løsningen, at man så ender med ikke at se en forældre og miste forældrene fuldstændig.
ministeren var enig med mig i det her med, at det er alvorligt at miste kontakten, men går alligevel tilbage til at snakke om de her sager, og igen for at nævne Anna-sagen konkret. Men der er jo ingen af delene, vi kan acceptere. Hverken det, som Anna blev udsat for, eller det, som de børn, der mister kontakt til en forælder. Der er ingen af de dele, vi kan acceptere. Det er derfor, vi gerne vil have, at vi får kigget på systemet en gang til. Og mit spørgsmål er netop, hvad så, om vi så som minimum sagde, at så længe en sag kører, så skal der være overvåget samvær, hvis det er sådan, at en forælder bliver anklaget for noget meget, meget alvorligt. For jeg er fuldstændig enig med ministeren og i øvrigt også alle andre ordfører om, at løsningen er jo ikke at sige, hvis der ligger tvivl omkring for eksempel noget seksuel karakter eller vold eller anden alvorlig grad, at man så bare sender barnet ud til den forældre. Men som minimum så i hvert fald overvåget samvær. Marie Bjerre, værsgo. Tak for det, og jeg kan se på formands ansigtsudtryk, at jeg nok skal gøre det hurtigt. Ligesom mine to kollegaer, så bliver jeg lige at starte med at sige, at jeg føler mig også lidt provokeret over, at ministeren angriber, at vi alene skulle indkalde til det her samråd på grund af nogle henvendelser fra utilfredse fædre, som ikke har fået ret i systemet. Jeg vil så sige, at selvom man baserer et samråd på henvendelser, man har fået, så er det vel sådan set også legitimt nok, at det ikke sådan, demokratiet fungerer, at vi som politikere tager imod henvendelser, vi tager dem seriøst, og vi undersøger, om der er problemer. Og det er derfor, vi har indkaldt til det her samråd. Når det så er sagt, så vores samrådsspørgsmål er jo sådan set også bygget op af en række udtalelser fra familieretsadvokater og egne besøg. Melina Ambo Rasmussen har besøgt familieretshuset, det kan jeg sige, det har jeg sådan set også selv. Og mit indtryk, det var, at vi har fået et meget stort og et meget omstændigt system. Når jeg så tager ordet igen, jamen så er det, fordi jeg synes ikke, at ministeren svarer særlig præcis på mit spørgsmål. Og det kan også være, det er, fordi det er altså spørgsmålet om, hvorvidt familieretshuset skal gøre mere for at sikre, at samværsforældrene har kontakten til sit barn. Og det kan være, det er, fordi ministeren simpelthen bare er uenig i, at der er et problem. Ministeren mener, at vi har et godt nok system, bortset lige fra ventetiderne, men at der ikke er noget at komme efter, og at vi sådan set slet ikke burde have indkaldt til det her samråd. Systemet fungerer åbenbart godt nok. Så kan ministeren ikke bare sige klart, der er ikke noget problem? Fordi så har vi da kortene på bordet, og det bliver vi jo ligesom nødt til at få frem, før vi overhovedet kan drøfte løsningsforslag. Tak for ordet. Og så skal det være kort, minister. Gode svar, og så har jeg nemlig en afslutning fra Mette Thiesen også til sidst. Værsgo, minister. Tak, det er jo altid gode svar, formand. Nej, men prøv at høre. Selvfølgelig sidder jeg ikke her og siger, at der ikke er nogen problemer i vores skilsmissesystem, som har så lange ventetider. Og de lange ventetider betyder jo også, at dem, der har indtil videre kigget på systemet for at vurdere, er det godt, ramte vi rigtigt, siger, det kan man ikke vurdere for nuværende, fordi ventetiderne er der, og de skygger for at lave en ordentlig vurdering. Og derfor vil jeg bare sige, at det er jo det, jeg har sagt. Jeg har ikke det grundlag, der gør, at jeg kan fælde den dom, som Venstres ordfører åbenbart kan efter to besøg i familieretshuset og henvendelser. Jeg har ikke på noget tidspunkt i øvrigt sagt, at I skulle indkalde det her samråd på grund af henvendelser fra fædre, der er sure over ikke at have fået samvær. Jeg synes, jeg flere gange har nævnt, at de henvendelser, jeg får, går også ud fra I får, er fra ja, snart sagt alle typer af forældre, der ved at sige, i øvrigt også bedste forældre, og folk, der er tæt på de her meget konfliktramte skilsmisser. Og det gør jo ondt at læse, fordi det er så ulykkeligt. Og lykkeligst af alt er det jo, at der er børn, der er i klemme i det her. Derfor må jeg bare sige tilbage til Marie Ambo, som siger, jamen altså, det er jo ikke godt, at de bliver skadet, som de gør, og får psykiske skader, der måske er for livet. Det er jo heller ikke godt, at de ikke ser deres forældre, så kan vi ikke gøre noget tredje? Jamen, hvis Marie Ambo har det tredje, så kom med det. Tøv ikke med at komme med det. For jeg bliver bare nødt til at spørge tilbage i de tre sager konkret i år, hvor det er blevet vurderet, at det er jo ikke fantastisk og godt, men mindst skadeligt for barnet. Det er jo her, vi er. Det er jo ikke sådan en lykkelig situation, hvor vi vælger mellem gode alternativer, men hvor barnet bliver mindst skadet af at blive løftet fri af den evindelige og voldsomme konflikt, barnet lever i. Er Venstres svar der, at der skulle man ikke have gjort det, der var bedst for barnet? Fordi der skal vi politisk mene, at det bedste, uanset hvad, er, at barnet har kontakt til begge forældre. Jeg synes, det er jo et standpunkt at tage, men det er i hvert fald ikke den grund, forudsætning, som vores familie, som vores skilsmissesystem baserer sig på. Her er det, at det er barnets bedste. Og det er jo i langt de fleste sager muligt, at man har begge forældre i sit liv. Og sådan skal det være, og det er lovens udgangspunkt. Men i de allersidste tilfælde, hvor der ikke er nogen lykkelige udgang overhovedet, der mener jeg, at det er barnet, der må veje tungest.
så, jeg synes jo måske nok, at når vi nu har en aftalekreds, hvor vi også sidder og drøfter de her ting og løbende forholder os til det, og det er jo der finanslovspartierne, der har taget ansvar for at finde over 900 millioner kroner til at gøre noget ved ventetiden, at man må gerne altid indkalde mig i samråd. Jeg kommer altid gerne, men jeg er i hvert fald personligt ikke blevet så meget klogere på, hvad det faktisk er, Venstre vil, og Nye Borgerlige vil af de her samråd, så på den måde er det jo meget godt, at vi også har nogle møder, hvor vi sidder rundt om bordet, der ikke er kamera og mikrofon på, hvor vi faktisk så kan tale om ting. Jeg vil se meget frem til både til vores besøg i Familieretshuset, men der kan vi også få lejlighed til at diskutere nærmere, hvad det så er for et grundlag, som Venstres kritik, Nye Borgerliges kritik, står på, og hvad der skulle være af helt konkrete forslag til ændret lovgivning. Så tak for ordet, formand. Jeg håber, det var kort nok. Tak, og nu vil jeg simpelthen give ord til Mette Thiesen for det her lovet i forhold til en afslutning. Og på grund af lange svar og sådan noget, så må I blive siddende lidt længere. Værsgo, Mette Thiesen. Der er noget skolefrøken over formanden, det kan jeg godt lide. Tak for at møde op til samværet, eller samrådet her. Jeg er en lille smule ked af det over, og jeg synes, nu har jeg oplevet det nogle gange, og i særdeleshed på det her område, og jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt for det her, især det her område, som er så porøst og som er så sårbar, at ministeren i den grad forenkler, taler ned, faktisk til tider opfører sig en smule arrogant over for os, som faktisk tager den her ekstremt alvorlige problemstilling op, som lytter til alle dem, som er fanget i et system, som på nuværende tidspunkt ikke fungerer. Men jeg er rigtig glad for, at vi i fællesskab i udvalget er blevet enige om, at der skal være en høring. Det er vi i gang med at planlægge, sådan så vi kan få klarlagt. Som jeg sagde tidligere, så har jeg også forsøgt at få flere tal omkring netop det her med fordeling, eksempelvis af bopæl. Og jeg håber da rigtig meget, at når vi har en høring med en masse gode parter, at man kan så få et lidt mere klart billede. Vi har allerede stillet et beslutningsforslag omkring Familieretshuset, omkring netop det her med skyldspørgsmålet og det her med særligt uegnet. Vi kommer også til at stille mange flere beslutningsforslag i den kommende folketingssamling, fordi der er ingen tvivl, i hvert fald hos os, og det, der tror jeg, vi deler opfattelsen også med Venstre og i øvrigt også Dansk Folkeparti, at der er nogle ret grundlæggende ting her, som vi skal se på os, og helt grundlæggende ting, der skal laves om. Men tak for at møde op, minister, og jeg glæder mig i hvert fald til, at vi både får en høring, men også forhåbentlig snart får ændret på de her ting, fordi der er altså godt nok mange, der bliver fanget i det her system, som det er i dag. Ja, og jeg vil sige tak til Social- og ældreministeren for besvarelsen af samrådsspørgsmålet. Også tak til spørgerne og af udvalgets medlemmer, og ikke nok med, også tak til jer, der har set med udefra. Samrådet er slut. Tak for det.